Velkommen tilbage til en race day vlog. Vi skal simpelthen overleve kalkmineløbet i Mønsted. Jeg er lige ude at lufte Marley. Og vejret er... Altså, det er en lille smule overskyet med sådan nogle store sorte skyer, så blæser det... Ej, det blæser ikke så meget lige her. Nu er jeg så godt nok også i læ. Men det blæser en lille bit smule. Jeg skal lige have luftet hende færdigt, og vi skal faktisk over og løbe klokken... Er det klokken 9, det starter? Ja, det var inden klokken 9. Og man kan heldigvis hente sit startnummer helt ind til et kvarter før race start. Så der er ingen problemer. Men ikke fordi vi har synderligt meget tid. Klokken er 20 minutter over 7. Så vi skal bare hjem. Og jeg har sat en dunk klar med carburace. Og en energy snack ligger på bordet. Jeg har så til gengæld glemt koffeinpiller. Men jeg tænker nu, at jeg nok skal løbe en fornuftig tid uden koffeinpiller. Her kan I måske en lille smule bedre se det. Hvis I lige zoomer ind. Det blæser altså lidt. Uanset hvad, så blæser det nok helt sikkert mindre, end det gjorde i Sol. Sådan, så porten stod danset, og højtalerne de faldt ned på jorden og sådan noget. Så det kan ikke blive værre. Så er vi altså kommet hjem, fået fyldt flasken, og nu skal jeg bare i tøjet. Det er faktisk fuldstændig det samme tøj, som jeg løb i nede i Sol. Så vi hopper bare lige hurtigt i det og gør sådan her. Og så er vi altså i tøjet. Så mangler vi kun en ting, hvor vi er i tøjet, og det er simpelthen at få tapet foden ind og få sat et nyt plaster på. Så det kan jeg lige vise jer, hvad min plan den er heller. Nu har jeg jo sagt det et par gange, men det her er altså planen. Først skal det gamle plaster altså af. Ja, men det er sådan, det ser ud. Det er stadig meget, meget åbent, men det ligner, at det er ved at hele en lille smule. Måske. Nu må vi se efter i dag. Så er det nye plaster på. Så skal vi have tapet ind. Og så er foden tapet ind. Så er der strømper på. Og det var ankelstyr. Det er skide godt. Lad os håbe, det holder. Det er Christine, der står og tager nogle øvelser, og Marley, der tror, at nu skal der leges. Marley, det er ikke leg. Så er vi altså ved at være der. Prøv lige at se, hvor mange flag og sponsorer der er på det løb her. Der er... Lidt af værd i hvert fald. Hold op, hvor er der mange. Så er vi er kommet herud, og det her er faktisk en del af ruten, vi skal løbe i dag. Så jeg tænker, mit skovalg, det her har været exceptionelt godt. Jeg har nemlig taget min Vaporfly NX% ned, så nu ser vi. Skal hun det? Så er vi altså klar og fået numrene på trøjen, og jeg tænker bare, at vi måske bare tjekker ind, når vi er færdige. Nu skal vi af med det sidste tøj og ned og stille os klar til start. Der er 10 minutter til. Så er jeg kommet i mål, og jeg er blevet skåret over evne i dag. Det var sindssygt i forhold til med bakker og sådan noget. Jeg glemmer at se, hvor mange højdemeter der havde. Jeg er lige på vej ned til start for at se Christine løbe ind, men har også fået sådan en goodie bag. Jeg har endnu ikke set, hvad der er i. Men det blev til 42 minutter og 5 sekunder, så det var hurtigt. Jeg tror, sidste års vinder var 42 sekunder og 45, så det er meget tæt på, vil jeg sige. Nu skal jeg se, om jeg kan komme ned til start og se Kirstine. Så er vi altså kommet ned til start og mål, og vi står og venter på Christine. Vi skal lige fjerne os lige, så vi hopper lige god afstand, vi hopper herover. Men Christine, hun er altså godt på vej. Må jeg lige se, hvornår hun kommer, men det gør hun nok inden længe. Tillykke med jeres flot løb, og her er det Pyro. Min favorit, hun er ejer her i byen, der aldrig har styr på sin hund. Og det er altså sådan en wrap. Det var ikke en slikpandekage, men en madpandekage, så det var altså sådan en lidt fra bajs. Det er super, super fint. Det er virkelig lækkert. Så nu sidder vi og spiser, vi har også fået, der var også vand og juice nede i den taske der, kunne I se. Så det er sådan set, det er jo med i prisen, så det er ikke tosset. Og en fin medalje, stadig ikke en præmie, så jeg må have en
en rigtig win til gode, kan man sige. Jeg ved heller ikke helt, tiden blev 42.05, så jeg ved ikke, om det er nok til at få en førsteplads. Men det var hyggeligt, og det var fedt at være med. Så er vi kommet ned til bilen, som jeg ikke kan vise jer nu, der kommer en separat video. Men jeg skal altså have en lille sunlolly, og nu er vi altså bare på vej hjem af. Så det var simpelthen status på den her. Vi skal lige hjem og se om med tiderne og sådan noget. Så vi tjekker lige ind, når den sidste 10 km den er blevet løbet. Inden vi laver en status, fordi jeg kan se, at de er stadig ude at løbe, så skal vi lige have noget frokost. Og der har farmor grilleret. Ja. Ej, der er masser af lækre ting. Så har jeg lige været inde og kigge på tiderne, og kan se, at jeg er blevet slået af en mand på 64. Han har løbet den i 38 minutter. Men man kan gå ind og kigge, hvis man kigger på sportstiming. Jeg har lige et sår lige der. På sportstiming, at de har ikke fået deres split-tider. Altså man havde ved 2,1, ved 4 og ved 6. Og så en, når man kom i mål. Og de tre punkter har de ikke, fordi der er to piger lige efter mig, som har løbet 42.12. Så jeg ved ikke, og der er ingen af de tre, der ligger der, der har nogen som helst split-tider. Så der er et eller andet fusk. Der er ikke en på 64, der løber hurtigere end mig. Så jeg skal lige finde ud af i morgen, hvad der er op og ned på sportstiming. Men uanset hvad, så tager jeg den som en win. Han kan ikke, altså, det er umuligt. Det nægter jeg tro på. Så nu har jeg lige været inde at tjekke igen, og nu er det blevet rettet. Det var altså en fejl, så jeg vandt. Og nu siger jeg farvel, så tak fordi I så med.